Vi er glade for at kunne bekræfte ankomsten af den tredje forsendelse fra Belgien, Holland og Danmark. Mange tak til Hugo Maurice, Esther Verrike, Jan van Vanroa, Bas van Beveren og Hans Henrik Brobeck for deres hjælp med at arrangere forsendelsen. Alle duer er ankommet sikre og falder godt til under vores pleje. De er i øjeblikket i karantæne til observation og forberedelse. Vi ønsker alle du-entusiaster en succesfuld sæson.